Så er vi live igen, og det her det er dag 2. Og nu kan jeg se, nu ligner det, at jeg har fået helt vildt meget sol. Det har jeg altså ikke, det er lyset, der snyder. I dag, der skal vi strikke sådan en minisok med en sweet tomato heel. Altså, sweet tomato heel hedder den på engelsk, og den er opfundet af en amerikansk strikdesigner, der hedder Kat Bordy, der er ret genial. I går, der strikkede vi en kilehæl, og der ligger videoen også live tilgængelig. Den var ret kort, fordi vi blev afbrudt af Leia, der jo vågnede, min datter på 6 måneder. Hun vågnede ret tidligt for sin eftermiddagslur, og det er så nok noget med varmen at gøre, tror jeg. I morgen, der skal vi strikke en timeglashæl, og det er jo den her mini bootcamp. Og den holder jeg her. Det er sådan 3 dage, hvor jeg lige viser 3 teknikker fra den rigtige strikke bootcamp. Fordi at på mandag, eller på tirsdag er det i virkeligheden, der starter min rigtige bootcamp. Og hej til alle jer, der ser med. Det er jo super fedt, det vælter ind nu. Det er dejligt. Så, og man kan jo lige sige, hands up emoji, hvis det er, man nu allerede er meldt på. Fordi det ved jeg, der er allerede 170 tilmeldte. Det er helt sindssygt, men vi kan være mange flere endnu. Og på bootcampen, som der handler om at blive en ørn til at strikke sokker, der arbejder vi ud fra sådan et basis sokkekoncept, hvor man enten kan strikke fra tåen op eller fra skaftet og ned, og så arbejder man med elementerne. Hej Addy, du er i hvert fald på, det ved jeg, for jeg har lukket dig ind. Og jeg synes også, jeg så flere. Ja, nå. Og man arbejder med hver element. Vi arbejder med 3 forskellige tåtyper, og vi arbejder med 3 forskellige hæltyper. Og så arbejder vi med at få sokken til at passe. Og hvad gør man nu, hvis man skal bytte nogle elementer ud på en sok? Fordi det er jo forskellige, hvad sokkerne passer til. Sådan en sok som den, vi strikkede i går med sådan en traditionel kilehæl her, hvor man har lavet vendepinden og så tager ind til kile. Den er super god, hvis man har en høj vrist. Og det samme er gældende for sweet tomato heelen, som vi strikker i. Den er også rigtig god, hvis man har en høj vrist. Hvor derimod timeglashælen, som vi strikker i morgen, den passer rigtig godt, hvis man har en lav vrist. Og det er jo forskelligt, hvad vi har. Jeg har lavet sådan en spørgerunde over på Instagram, hvor der var flere, der ligesom fortalte, at de havde en høj vrist. Så nogen af 60% havde en høj vrist, og de resterende, de skrev så, at de havde en lav vrist. Og jeg skyder på, at der er nogen, der ikke har svaret. Det er dem, der har en helt almindelig, sådan lige midt imellem standard vrist. Jeg strikker de her minisokker. De er strikket på pinde 2,5, og opskriften den ligger i linket lige herover. Og der er også et direkte link til, hvis du får lyst til at købe en plads på bootcampen. Jeg strikker den i dagens anledning i et lidt tykkere garn, og det gjorde jeg også i går, for I ligesom kan se, hvad det er, det handler om. Og det her det er gårsdagens sok, og den var jo delt op i nogle elementer. Det andet her, det ligger der opskrift til, og det er super nemt, det behøver man næsten ikke at se. Hælen. Og det der skal ske nu, det er, at jeg lige vender mit kamera, så nu får jeg lige lidt resten af min stue her med, hvor jeg sidder og arbejder, så jeg vender lige. Sådan der. Yes. Og ja, den stod lige på sådan en æske her. Så kører jeg lige ned, troede jeg. Jeg kørte min telefon ud, og så fik I noget rod med os. Det kender I vel. Sådan noget kvalificeret arbejdsrod. Sådan der. Jeg beklager, jeg skulle lige have jer ind i min holder igen. Sådan der. Og væk med den. Og væk med alt, hvad der ellers lige kan ligge i vejen her. Sådan der. Så burde vi kunne se, hvad der foregår. Til en sweet tomato heel. I går der strikkede jeg magic loop, og så lovede jeg i dag, der vil jeg strikke på strømpepinden for at vise forskelligheden. Og i mini bootcampen, der strikker jeg også kun fra skaftet og ned. Men på den rigtige bootcamp, der vælger du selv, om du vil strikke fra tåen op. Ej, mandag. Ruth Sørensen, min strikkekollega, hun har strikkeophold i mandag med en masse strikker, hvor jeg ved, nogle af dem de skal være med i bootcampen, når de kommer hjem, vel at mærke. Åh, skønt. Men vi har nu også dejligt vejr her, så det går lige. Nå, jeg har fordelt på 3 strømpepinde, og jeg strikker altid mine strømper på 3 pinde, når jeg strikker strømpe, altså på strømpepinde, og så strikker jeg med den fjerde. Jeg synes 5 pinde, det er for meget at sidde og jonglere med. Det er der ingen grund til. Jeg har 6 masker her forrest. Den er fordelt på 20 masker. Og så har jeg 7 masker på de 2 andre, 14 i alt. Og det er altså hen over de her 14 her, vi strikker hæl.
Og det er jo derfor, den egner sig rigtig godt til en høj vrist. Det er, fordi vi har rigtig meget at strikke helt hen over. Man kan se her på sådan en minisok, jeg har strikket med hælen. Det her, det er sådan en børnesokstørrelse. At den består ligesom af sådan tre kiler. Og man strikker, nu har jeg strikket den her vej her, så strikker man først den første kile, hvor man strikker med vendepinde. Og strikker man lige en omgang, og så strikker man igen den næste kile, og så strikker man lige en omgang, og så strikker man til sidst den sidste kile, og strikker en omgang. Og den ser jo lidt sjov ud, når sokken den bare ligger her, men har man en høj vrist, så sidder den her altså helt fantastisk godt. Eller hvis man har sådan lidt en stor hæl, I ved godt, der er nogen, der kan ligesom have sådan en hæl, der ligesom er formet, og så går den op og bliver til en tynd ankel, så sidder den altså også vanvittigt godt. Så ja. Det har hende Kat Bordi gjort rigtig godt. Nu selvom jeg har min omgangsstart her, så fordi at jeg strikker hælen i en anden farve, så starter jeg altså bare herover. Sådan der. Og det første jeg gør, det er at jeg strikker hen over alle masker. Og nu skal jeg se, det er længe siden at jeg har strikket på strømpepinden og så haft et kamera foran eller imellem mit strikketøj og mine øjne. Ikke altid helt nemt. Der er det bare nemmere med Magic Loop, når man filmer. Men faktisk så er det sådan, at når jeg strikker fra skaftet og ned, så foretrækker jeg at strikke på strømpepinden, og strikker jeg fra tåen og op, så foretrækker jeg at strikke på Magic Loop. Og jeg er jo sådan en, der har lært at strikke strømper på strømpepinden, så derfor så har jeg en forkærlighed for de her strømpepinde her. De er jo også pæne. Sådan her. Jeg strikker helt hen til sidste maske hen over hælen. Og opskriften, den ligger jo i linket her ovenover. Og man tilmelder sig mit nyhedsbrev, når det er, man henter den. Men så får man opskriften gratis. Og jeg skal skynde mig at sige, der står, slå to masker op i opskriften. Der skal selvfølgelig stå 20, men med de der små nissesokker, så er der nogle gange sådan en nisse, der går hen og hugger et 0. Og det er det, der er sket. På et tidspunkt, så får jeg det lige rettet, og så sender jeg en ny ud til jer alle sammen, der har været inde og downloade. Jeg har vendt arbejdet. Så ligger jeg garnet her foran pinden og løfter første maske løs af og trækker stramt bagover, sådan der. Og så strikker jeg vrang ind til sidste maske. Den her type vendepinde her, den hedder tyske vendepinde, og dem der følger mig, de ved, jeg elsker den. Det er ikke den Kat Bordi, hun bruger oprindeligt på den her hæl her. Hun bruger sådan en med at hente masken under, når man vender, men den synes jeg bare ikke bliver lige så fin. Så jeg bruger en anden, og man vælger jo selv. Man er jo selv herre over sit strikketøj. Så hvis man nu har en favorit vendemaske, så er det jo den, man bruger, når man strikker vendepinde. Sådan der. Og jeg strikker igen her bare til den sidste maske på pinden. Ruth Sørensen. Sådan, jeg vender igen. Sådan der. En masken, der lige bliver hævet op over. Nu en pind. Frygteligt i de forreste masker heromme, og så kan det blive lidt grimt. Hvad hedder det? Her en. Er det bedre nu? Jeg har lige prøvet at tage mikrofonen ud. Og så hører jeg lige.
Kan I lige sige, om det er bedre nu, eller det var bedre før? Og jeg ved jo, der er lidt forsinkelse på, så jeg tager lige en tår kaffe imens. Super, det er bedre nu, så tager jeg mikrofonen fra. Det er simpelthen, det var mikrofonen, der gik i. Jeg ved ikke helt, hvorfor. Hej Mikkel, velkommen til. Sådan der. Nå, i stedet for at vende, så kan man jo også vælge at strikke baglæns. Så jeg stikker ind i masken her. Sådan der, med venstre pind, og så trækker jeg lige garnet henover, strammer godt til. Jeg kunne også have vendt. Og nu, så strikker jeg vrang baglæns. Det har jeg også en video på, der ligger på min YouTube-kanal, hvordan man kan strikke vrang på tre forskellige måder, og der findes mange flere. Men når jeg strikker sådan en hæl, så foretrækker jeg faktisk bare at køre sådan her. Det er godt, at lyden den er blevet okay igen. Jeg har simpelthen taget mikrofonen af. Der må have været et eller andet forstyrrende på den. Det kan være, det er mit hår. Det er det nok. Det er nok mit hår, der går på. Det er skidt for. Men som sagt, når jeg strikker hæl, så kan jeg godt lide ikke at skulle vende hele tiden. For jeg synes, det er træls at vende. For at sige det på godt jysk. Selvom jeg bor herovre på Sjælland, så kan man godt bruge lidt jysk en gang imellem. Sådan der. Og så er der lige en maske tilbage. Så kan I se, så er der to masker tilbage. Der er min almindelige maske, og så er der min vendemaske. Så vender jeg igen. Og jeg viser jo altså bare én kile, og jeg er lige ved at være der med kilen. Sådan der. Bum, bum, bum. Så strikker jeg bare ret. Sådan her. Jeg ved på strikkebootcampen, der er det den her sweet tomato hæl, som de fleste de glæder sig til at strikke. Glæder de sig rigtig meget til at strikke. Og det kan jeg jo godt forstå, fordi den er faktisk, den er både sjov at strikke, men den er også rigtig fin. Og så får man jo trænet det der med sin vendepinde. I kan se, nu har jeg en dobbeltmaske, en maske, en dobbeltmaske og en maske. Ja Mikkel, det er de tyske vendepinde, vi kan lide dem. Så løfter jeg løs af her og trækker over. Hvordan man kan melde sig til? Det kan man, hvis man følger linket lige ovenover videoen her bagefter. Så er der link både til den gratis mini-sokkeropskrift på tre mini-sokker. Og så er der også link til selve bootcampen. Og bootcampen, den koster jo 150 kr. For 5 ugers online kursus, hvor man får et undervisningsmodul på video hver uge. Nogle uger får man to, fordi der har jeg delt op på den måde, fordi der er lidt meget kød på til lige at få af en omgang, synes jeg. Og så har vi en lukket, meget super hemmelig Facebook-gruppe. Og i den, der går jeg ind og er med på noget Q&A en gang i ugen, 2 gange om ugen, 3 gange om ugen, alt afhængig af behov. For at se, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål til noget, der driller. Og der kan jeg også gå mere i dybden med en teknik, hvis der er en særlig teknik, der driller. Og så, så er det bare sådan, det foregår. Med 5 dejlige uger, det er 30 kroner om ugen, så det er jo relativt billigt. Det er en kop kaffe på café. Nu skal jeg strikke hen over min kile her. Og jeg strikker til min første dobbeltmaske. Og whoopsie, den strikker man bare, som om det var 2 masker, man skulle strikke sammen. Strikker den med min næste maske. Dobbeltmasken bliver strikket sammen. Næste maske. Dobbeltmasken bliver strikket sammen. Det her, det er derfor, det er de bedste vendepinde. Den er simpelthen så nem. Der er ikke noget, man skal huske med noget, der vender og drejer og hvad ved jeg. Så strikker vi lige hen over her. Så. Og selvom man strikker rigtig mange sokker, så er det faktisk sådan, at langt de fleste, og ikke alle, men langt de fleste, de strikker den samme sok igen og igen, og har faktisk ikke engang vidst, at der fandtes flere forskellige hæltyper og tåtyper. Og det er jo rigtig rart at vide, at der findes hæltyper til alle typer hæle, men der findes også tåtyper til alle slags tær. Og der kommer vi ind på 3 forskellige her i bootcampen. Nu er vi nået til de andre masker herover, og den første her, den ser lidt løs ud, fordi det var her, jeg satte garnet til. Men dem strikker vi igen også bare sammen. Ups. Sådan der. En almindelig maske. Så Mikkel, du strikker rigtig mange forskellige, det kunne jeg godt forestille mig. Du er også lidt af en, hvad skal man kalde det, vild strikker. Du kan godt lide, at der er nogle udfordringer. Sådan der. Yes. Der var jeg lige ved at få, kan I se, for strikkepinden lige i hovedet. Jeg beklager. Sådan der. Så er strikket hen over alle vendepinde. Og så gentager jeg faktisk bare kilen 2 gange mere. Og så har man fået formgivet sin hæl.
Nu får jeg lige sat kameraet herover igen og vendt. Jeg vender bare med det samme, tror jeg, hvis jeg kan få lov. Yes. Sådan der. Det er ikke altid helt nemt med det her kamera og Facebook Live, så nu er jeg helt skæv. Eller jeg er helt skæv. Sådan der. De tre tårtyper, dem tænker jeg også lige, at jeg vil vise jer en gang. Dem har jeg nemlig liggende her. Man kommer til at strikke sådan nogle skrå tær, sådan så det passer til sådan højre og venstre fod. Hvis man har en slags tårtype, I ved, hvor ens tær, de ligesom bare går i sådan en skrå linje fra store tå til lille tå, så er den rigtig god. Vi kommer til at strikke sådan en rund tå, og den er jo rigtig god, hvis det er ens mellemtær. De er lidt længere end de andre tær. Altså hvis ens mellemtå, den er længere end store tåen, så er den rigtig god. Så kommer vi til at strikke sådan en almindelig traditionel bondtå her, hvor man syr maskerne sammen herude med åbne maskestæng efterfølgende, sådan så den overhovedet ikke har nogen syning indeni. Og den kommer man til at kunne strikke helt uden... jeg er helt forsvundet i en kommentar der, for jeg kunne ikke nå at se den. Der er en, der siger, at det er svært at se, hvad jeg strikker for kommentar. Ja, det beklager jeg. Men på bootcampen, der er der ingen kommentarer imens, fordi der er alle videoerne, de er filmet via YouTube, og der ligger de inde, og de ligger ikke tilgængelige for alle. Det er sådan nogle hemmelige videoer, så de er kun til gruppens medlemmer. Man kan strikke en, der er lidt spids her, eller man kan strikke en, der sådan er lidt flad, og det bestemmer man nemlig selv. Og så er det jo, når man skal i gang med at strikke sine sokker, hvilken type hæl gør hvad? For hvis man nu... nu kan jeg lige se her, jeg har sådan nogle små hæltyper her. Man kommer til at strikke sådan nogle små prøvehæle, ligesom tæerne, så kommer man også til at strikke sådan nogle prøvehæle. Se, det er den her, vi lige har lavet. I kan se, den er sådan helt rund. Og det her, det er den traditionelle, den de fleste kender, og den, der driller de fleste. Sådan der. Men I kan jo se, de fylder forskelligt. Den her, den fylder rigtig meget. Den her, den fylder lidt mindre. Og den her, den fylder allermindst. Og når man så strikker sådan en sok, og man skal finde ud af, hvor langt skal jeg så strikke, inden jeg skal begynde på tåen, så skal man jo vide, hvor lang er ens tå, så det stykket mellem hælen og tåen, det er det, man skal arbejde med. Og det er sådan noget, vi kommer ind på i bootcampen. Jeg glæder mig sindssygt meget til at åbne op for bootcampen på tirsdag, hvor vi får den første opgave. Og man kan købe plads til og med søndag aften kl. 20, så lukker jeg fuldstændig ned for det, så der er lukket, så der ikke flere pladser. Og så sætter vi i gang i kurset om tirsdagen, og det er jo online, så du sidder hjemme i din sofa, og det er når det passer dig. Så bare fordi jeg sender en video ud klokken 8, det gør jeg nok ikke, men klokken 8, så behøver du ikke at være på klokken 8. Og bare fordi jeg går live på YouTube eller på Facebook, behøver du heller ikke at være på lige der. Videoen den ligger der, så du kan se den senere. Og er du ikke på Facebook, jamen, så får du faktisk videoen den efterfølgende uge sammen med dine andre opgaver, som jeg har filmet. Tak for i dag. I morgen, så er det timeglashælen. Og de her små videoer her, det er jo en reklame for min strikkebootcamp. Så hvis du har lyst, så sætter jeg dig stor pris på, hvis du lige giver en tommel op og deler den. Så vi kan få lidt flere med ind i den her bootcamp her. Jo flere, jo bedre. Og lige om lidt, så skal jeg ind i bootcampen. Hvis man melder sig, kan jeg så finde versionerne efter ugerne. Videoerne tror jeg, der skal stå, ikke? Jeg kender godt det der med at lige at skrive på telefonen. Man kan godt finde videoerne bagefter. Man har dem til tid og evighed, eller til internettet går ned og forsvinder fuldstændig. Så lang tid har man sit materiale, så det kan man sagtens. Nu skal jeg lige ind og lægge en lille playliste ind i Facebook-gruppen, for jeg har samlet noget super fed strikkemusik på Spotify. Ha' det rigtig godt. Vi ses i morgen.